Må jeg bytte på en cigaret? Nej, tak. Hej. Ellers tak. Ellers tak. Ryger jeg ikke. Sådan svarer flere danskere, når man byder dem en cigaret i dag. En ny undersøgelse fra Sundhedsstyrelsen viser, at 17% af danskerne ryger til dagligt. Det er et fald på næsten 4 procentpoint siden 2010. Og noget tyder på, at holdningen til rygning har ændret sig. Jeg tror bare, man synes, at ryger er klamme nu. Det synes jeg var fantastisk. Det har bare begyndt at irritere mig meget, når de rører lige ved siden af mig. Jamen, jeg ved ikke, hvad man skal kalde, men så næsten føler de tager lidt anden rang, når man ryger. Og også rygerne kan mærke ændringen. Jagtet folkefærd ryger. De tænker sådan respektløs unge og sådan noget. Man bliver set mere skæv til, når man ryger. Men rygerne kan også være et savnet folkefærd. Jeg savner det for eksempel på barerne, fordi jeg synes, det er bedre at lugte røgen end sved og bræk og øl på gulvet. Trods den faldende tendens, er der stadig nogen, som sætter pris på en god smøg. Må jeg byde dig for en cigaret? Jo tak, meget gerne. Må man tage en til hver hånd?